Steelwork er en moderne smedevirksomhed her i Esbjerg, og vi laver mange ting for fødevarer og farma, og vi laver også tung sort industri. Vi beskæftiger omkring 50 mand, og vi har 6 lærlinge i øjeblikket. Vi kan godt lide at have praktikanter, fordi vi synes, det giver en dynamik i værkstedet, og vi synes, at de tilfører noget til vores virksomhed. Vi håber også, at vi kan hjælpe dem med at få en interesse. Vi har lige haft en praktikant her, som vi har skrevet kontrakt med i sidste uge, og det tyder på, at det er gået godt. Vi har valgt at gøre en del i erhvervspraktikanter og praktikanter generelt på teknisk skole også, for at få udbredt kendskabet til vores fag og få flere unge ud i virksomhedspraktikker og få det afprøvet, om man kunne tænke sig at være håndværker. Når man kommer her som praktikant, så får man en body til at vise en rundt på virksomheden, og hvor man skal spise sin madpakke, og hvor man skal holde pause henne og sådan nogle ting. Alle de der ting, man kommer i tvivl om, når man kommer på en virksomhed som første gang. Vi får også en praktikantmappe, hvor man har nogle opgaver, der er prædefineret, så man har noget at gå til og fra, når man ikke er sammen med sin body eller nogle af de andre kollegaer i virksomheden omkring de opgaver, man kan have. Så man ligesom har et eller andet holdepunkt, man kan gå tilbage til. Når vi får elever i praktik, så sørger vi altid for, at de føler sig godt velkommen. For det første, så tager vi godt imod dem. Vi går en velkomstrunde med dem. Inden der har jeg skrevet rundt til alle medarbejdere, at der kommer en praktikant, så de er klar over, at de kommer. Så går vores AMR-repræsentant en sikkerhedsrunde med dem. De får tildelt en body, så de har en, de kan følges med, gå til pause med. Bagefter giver jeg dem en t-shirt og en drikkedunk, så de ligesom er en del af teamet.